også kommet en stor udgave. Det er rigtigt. Eller større. Jeg vil godt sige, at den er en del større, fordi nu tager jeg fat i et stykke 2-teknologi. Der har vi altså at gøre med en højtaler, hvor vi er oppe i en cirka 3 kilo. Og selvom vi er oppe i 3 kilo, så er det som et Jabra-produkt stadigvæk et bærbart produkt og et trådløst produkt. Det vil sige, at den har en solid hank her, den har et indbygget genopladeligt batteri, og den har alle de features, som vi kender både fra minien og den normale. Og hvad med opladning af telefonen? Kan man lægge den her, så den lader, eller er der andre muligheder for du det? har jo set, at vi har lavet sådan en fin ribbe rundt her på toppen, som gør, at man kan finde et naturligt sted at lægge sin telefon. Og hvis man kigger på siden, så er der et lille USB-indgangsstik, og der kan man jo tage sin telefonoplader og putte ind i, så man kan oplade sin telefon, også når man er uden fra sit hjem. Jeg bliver jo resten nysgerrig, Peter. Hvad skal sådan en lille sag der, sådan en lille lydsag koste? Ja, men altså, det er et rigtig godt spørgsmål. Vi skal lancere den her om et par uger. Det præcise prispunkt, det er jeg faktisk, det kan jeg ikke fortælle dig lige nu her, men det kan jeg lige give dig efter vores interview. Men kan vi, altså, taler vi om 500 kroner, eller er det, altså hvor er vi hen af? Der er jo sådan et prisspænd, tænker jeg. Ja, men der er et prisspænd, og det er jo selvfølgelig, at det her, det er den billigste, og det her, det er den mellemste, og så er det her den dyreste. Men jeg sidder som produktchef, og jeg er så heldig, at jeg har nogle kommercielle mennesker, der tager sig af prispunkterne, så jeg kender det faktisk ikke. Skønt, men helt billigt er den ikke, men vi har hørt den hernede, og den spiller jo ganske fremragende, må jeg jo klart sige, og med mere fylde, kan man sige, end de andre produkter. Ja, men der er en ting, og det vil jeg lige tilføje til sidst. Jeg har lært igennem mit arbejde med højtalere, at der er en direkte sammenhæng imellem størrelsen og lyden. Der er en grund til, at en stor højtaler lyder bedre end en lille højtaler, fordi rumvolumen giver højtaleren dybde og fylde og volumen.